Helt nyt merchandise på månedens plakat, som er et begrænset antal, samt andet merch, inden det for sent. Der er link i beskrivelsen. Hej, sikkudukudin, og velkommen til endnu en episode af Turbo Disbound. Hvis I ikke har set de forrige episoder, ikke også, så er jeg sådan lidt, hvad har I lavet? Det er selvfølgelig gas, okay? Hvis I ikke har set de forrige episoder, så vil jeg selvfølgelig anbefale jer at gøre det her på kanalen. Men når det er så sagt, så kan det her spille ud på, at man sådan skal klare en masse baner, og så ligesom gennemføre dem. I forrige episode, der havde vi lidt omkring politibetjente, eller politi generelt, som vi sådan skulle prøve at stikke af. Og denne gang tænker jeg, at vi skal prøve nogle af de baner, vi ikke har prøvet. Jeg tror, der er nogle få tilbage. Og så må vi se derfra, ikke også? Der er blandt andet Let's Keep Going. Den har vi ikke prøvet. Så er der Storm Drain. Den har vi heller ikke prøvet. Men jeg tænker, at det vi starter med, det er... har vi prøvet den her Scaramanga? Det tror jeg ikke, vi har. Lad os da prøve den til at starte med. Okay, så det er noget med, at i den her bane skal vi sørge for ikke at... ikke at lande på dem der. Jeg tror, det er noget af den stil, er det ikke? Vi har vores fedeste bil. Den kommer vi ikke til at bruge i dag, fordi den brugte vi meget for i episode. Men lad os lige se. Kan vi sætte nogle obstacles? Det kan vi godt. Så i Turin kan vi vælge, om vi gerne vil flyve herind. Eller vi vælger at lave flyhop. Jeg tænker, til at starte med, laver vi lige et flyhop. Skal vi ikke gøre det? Eller vi kan lave en speedboost gange 3. Okay, så hvor er speedboosten af? Her. Turbopad, turbopad, turbopad. Vi kommer aldrig herhen alligevel, okay? Så ready. Og hvad er det så, man skal have? Så hvis noget med, man skal sige det. Steering. Lad os sætte den til at være her, tror jeg. Og så poses. Vi skal have en anden bil. Hvad for en bil skal vi tage? Jeg tænker, delivery van. Det kan være, vi skal levere et eller andet. Brev eller et eller andet mærkeligt, okay? Og så bare go. Jeg er så klar. Og oh, wow. Go, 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 go. Kom nu, kom nu. Okay, så har jeg så ikke lige forventet, at vi fløj hele vejen herind. Jeg havde forventet lidt, at vi faktisk nåede over på den anden side, fordi det så nemlig sådan ud, hvis vi lige prøver at kigge her. Tag det en anden hurtig bil. Fordi hvis vi nu lige tager den her bil her, ikke også? Og så bare turbo dismounter den. Okay, der var så ikke så meget turbo på, okay? Men det kan være, at man ikke skal have så meget speed på, og så kommer man over. Det er meget godt, Nalle. Okay, så hvis vi nu prøver med lidt speed, okay? Men hvorfor... Jeg har glemt via speedpads. Jeg har glemt via speedpads. Vi skal ikke bruge speedpadsene, fordi jeg tror, at hvis man får for meget speed på, så går det sikkert galt. Okay, så hvis nu sletter dem her, ikke også? Empty, empty, empty. Bare tager den bil der. Det er to. Der er sgu ikke så meget fart på. Vi er tæt på at gøre det, man. Vi er så tæt på at gøre det. En gang til, en gang til. Sådan. Go, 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 go. Og... Hvad? Det mener de ikke, man. Hvad skete der? Nej. Hvad skete der der, man? Og så prøver igen. Okay, go. Nu har jeg meget lidt. Gider den ikke at starte med det der speed? Wow. Go. Go, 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 go. Nu burde den gøre det. Nej, jeg tror godt, vi kan opgive det på den måde, hvis vi kan med over på den anden side, ikke også? Så det vi skal, det er, at vi skal have lavet en rampe. Men hvor stor en rampe skal... medium twist wrap. Vi kan twiste den højre. Nej, vi kan twiste den venstre. Fordi så det, der sker, det er, at vi twister den en lille smule venstre, ikke også? Men den der, den får os twistet højre, så den har lidt... Den har faktisk samme effekt. Okay, lad os se, om det virker, okay? Så nu gør det, at vi bare fuld fart fremad. Ja, ja, ja. Nej. Det var en løgn, man. Så en twister, den galt ikke, okay? Den galt simpelthen ikke. Den der, den burde virke. Fantastisk. Og så bare gå. Det var ikke meningen, det der. Har vi speed nok? Nej. Selvfølgelig har vi ikke det, vel? Så nu speed. Måske burde vi også ændre bane. Det er så dumt. Vi var intet fart på, jo. Fordi, så vi skal ændre bane, for ellers så går det ikke. Nu ændrer den til lige frem. Sådan. Og så full speed. Ja. Jeg vil seriøst over på den anden side. Jeg giver ikke op. Næsten. Jeg giver ikke op, før vi er kommet over på den anden side. Kom nu. Kom nu. Er jeg okay? Jeg ved ikke, om jeg er død. Det ved ikke, om man sådan kan se nogen steder. Jeg tror ikke, vi er overlevet. Okay. Jeg tror ikke, vi er overlevet. Vi har fået en ny highscore. Så hvad var det, vi gjorde? Og så gik den helt... Prøv at se, vi holder fast med en hånd, man. Hvad? Og så er det der, vi brækker armen og alt muligt. Men mistede vi armen? Nej, vi har armen. Okay.
Men vi skal over på en anden måde, så jeg tænker, vi skal have en speedboost. Kom nu, kom nu, kom nu! Det er bare løg. Vi skal have en hurtigere bil. Jeg har sat 2 speedboosts foran, men bilen her er ikke hurtig nok. Vi skal, den er kortfind. Eller kortfind. Det er den, vi skal. Jeg har faktisk fundet ud af, at man kan styre den. Jeg ved ikke, om det er i den her bane, men man kan styre den i andre bane. Andre baner. Vi ses. Nej! Så styrer vi mod murmen, hvor vores karakter... Han var der. Hvad? Så støber vi bare mod mur. Okay, så ved hvad? Prøv igen. Og lad være med at have så meget... Speed på. Lad være med at have så meget speed på, okay? Så sådan. Og go. What? Den får meget speed. Måske burde vi også stoppe med at sætte nitro. Eller turbo. Vi ved, hvor højt op man kan komme. Ja, det bliver ikke længere end det der i hvert fald. Au. Og... Okay, kom nu, man. Okay, så den her, det er jo bare den for hurtige køretøj. Vi prøver med en kanti... Jeg har ikke en som, hvad det her er, okay. Det er en hej, tror jeg. Noget af den stil. Sådan. Full speed. Ja. Tror jeg, vi klarer det. Der er noget, der er brækket. Det gør vi ikke. Åh, det må gerne alle. Vent. Dismount complete. Completed, seriøst. Den her dismount. Prøv at se her. Og så sætter den dismount complete. Fordi den her, den kommer over. Det er fordi bilen kommer over et stykke eller sådan noget, ikke? Nice. Nu sagde jeg jo lidt, at vi ikke havde prøvet den her. Og det har vi sådan set her dag. Så vi skal prøve Let's Keep Going. Som er en bane, hvor man spawner op på det højeste bjerg nogensinde. Og så skal man prøve at køre ud over. Og overleve, tror jeg. Kommer det til at ske? Nej. Det gør det ikke. Okay, så hvis nu tager bare en lille rampe, ikke også, så vi flyver ekstra langt ud over. Og så tager den hurtigste bil. Hurtigste bil i spillet? Ja, den hurtigste bil i spillet. Den er kortfind. Og så hvis vi nu... Bare... Fuld fart. Der skal mere fart på. Der skal være fuld fart, ellers gider vi ikke. Sådan, fuld speed, man. Woo! Seriøst? Kom nu! Hvorfor laver den ind? Nå, den laver selvfølgelig ikke det der turbo, fordi vi ikke har... aktiveret med det der turbo. Men vi har jo kun en af dem her. Skal vi seriøst bruge den på en turbo? Nej, bruge den på en turbo. Og det er bare fuld fart. Kom der, turbo. Ja, yeah, man! Woo! Prøv lige at se! Nå, ja, okay. Vent, hvor er mit hoved? Hvor? Nå, det ligger der. Mit hoved ligger derinde. Jeg vil gerne vide, hvornår var det på mit hoved, det fløj af. Lad os lige prøve at se. Replay. Ja, klar på replay. Full replay. Vær klar på at kigge, hvor der hovedet falder af. Vær klar på at kigge. Prøv at tage det her. Det er nu. Okay, så hovedet det blev... så hovedet fløj af allerede fra starten af. Åh, oh, nej. Prøv lige at se glad, livløst hoved, der er der, man. Prøv at se. Det flyver bare ned. Åh, oh, nej. Så hvis vi nu tager turbo... Jeg er klar. Jeg er klar. Jeg har taget turbo, eller... Vi tager masser af speed på, okay? Så er der sådan en break-in, som gør, at vi bare bremser direkte. Så bum. Jeg ved faktisk ikke, om den bremser direkte. Gør den det? Jo, en smule. En smule. Nej, vi falder allerede ud. Hallo, det er ikke færdigt der, man. Kan vi lige få lov til at... Jeg ved ikke. Okay, så vi skal hele vejen ned. Så skal vi det andet vehicle, okay? Så skal vi have, der virkelig kan modstå. For eksempel tanken. Jeg ved ikke, om tanken kan gøre det. Lad os lige se. Poses. Ja, yeah, jeg tænker, om vi tager den her. Så må vi se. Fuld speed. Åh, oh, nej, jeg har stadig bremsen. Nej. Oh! Nej. Du bliver ikke klaret med i spil. Nej, okay. Heldigvis. Men jeg tror, tanken klarer det. Og jeg tænker lidt, hvis tanken klarer det, så har man klaret det. Har man ikke? Har vi ikke? Og se, vi glider bare ned af asfalt, men... Åh, nej. Den stopper ikke. Den fortæller os, vi kan reset, men den stopper ikke. Jeg tror, det er, fordi der er et eller andet, der glider hele tiden lige nu. Åh, oh, nu stopper den. Vi klarer den ikke, okay? Vent, vi klarer... Oh, vi klarer den, man! Woo! Jeg ved ikke, om det er smart complete. Det er bare sådan, at det, når den slutter 100%. Det kan godt være, det faktisk er det, okay? Lad os lige prøve med det sidste vehicle på den her bane her. Jeg vil gerne prøve med et vehicle, hvor der i hvert fald ikke er chance for, at vi overlever. Og denne her. Den kunne være cool. Eller måske den anden her. Den har vi aldrig prøvet. Helt klart den her. Så jeg har gjort det, at jeg satte en turbo pad foran. Så må vi se, om vi gør det.
virkelig kamera. Men klarer vi den? Nej. Min krop. Nej, min arm. Min arm. Min stakkels arm. Nu kan jeg aldrig sådan en game mere, man. Okay, så det der, det skal vi lige se i slow motion. Er I klar til at se det? Jeg er klar. Nej, langsomt. Nu nåede vi ikke at se det, man. Tilbage. Vi skal se, hvor den er. Er I klar? Nu. Så armene, ikke også? Det er bare sådan. De knækker bare af. Vent, de går mit overkrop og hud også. nej. Så lad være med at hoppe eller køre ud over sådan en høj klippeskrant-agtig noget i denne her. Hvad kalder man sådan en? Sådan en wrecking ball-agtig lignende. Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Det er jo. Det er også lige meget, hvad man kalder det, okay? Vi skal prøve en bane, som hedder Like a Glove. Og der tænker jeg, at den her specielt kunne være rimelig cool at prøve. Fordi der er masser af biler, man kan smadre. Og vi skal 100p prøve, hvad er det, banen hedder? Highwayen på et tidspunkt. Altså motorvejen. Ja, det er det, man kalder det. Okay, hvordan gør vi? Bare have noget speed på. Jeg vil gerne se, om den her wrecking ball, den bare begynder sådan at klaske ind i bilerne. Kom nu. ja, den gør så vildt. Der skal 100p speed på. Det er jo ikke godt nok. Okay, så jeg joiner en bane, som hedder Lane Merger. Og hvad det betyder? Det betyder, at vi kommer ind på motorvejen, og der kommer biler på siden. Så jeg håber lidt, at den her wrecking ball, den bare klasker ind i dem. Kom nu. Ja, vi drejer det her. Nej, wrecking ball, man. Kom nu. Okay, så wrecking ballen gjorde en lille smule. nej. Og så hvad fik vi for det? 800.000. 885.000 fik vi for det. Jeg er klar. Vi springer ind. Så jeg tager speed to gange. Jeg tror faktisk, jeg skal ændre den bagerste speed her til en brems. Fordi så får vi nemlig masser af speed på. Og så bare bremser vi. Nej. Hvorfor er det, jeg altid skal ryge ud af den, man? Og så mens det fik vi en score, der var sådan tre gange så høj. Det er mindst noget godt, ikke også? Men jeg vil gerne prøve den her bane, hvor vi faktisk klarer det. Hvor vi prøver at komme igennem det. Dog kræver det lidt, at vi fjerner det med her. Og så skal vi have valgt et nyt køretøj. Hvis jeg var på en motorvej, eller skulle til at flette ind på en motorvej, hvad for en slags bil vil jeg så have? Jeg vil have en sofa med. Så hvis vi nu tager en sofa, og så håber på det bedste, okay? De 100p kommer til at køre ind i mig, man. Hallo, please hold jer væk. Please start her med bulbo. Nej. Nej. Hvad skal der ske, man? Kan I ikke lige lade mig... Hvor mit hoved? Nå, det kommer der. Nej. Mit hoved, det kom trillende, man. Monorail incident hedder den her. Øj, så det er sådan noget togulykke-agtig lignende, okay? Det er noget med... Der spawner ting, gør det ikke? Jeg så, at der var en tog bag, eller altså et tog på banen. Ja. Nå, her kommer den. den kommer ikke hurtigt nok. Ja, prøv at se. No go. Kommer ikke til at ske. Vi kører bare stille og roligt forbi. Nå, okay. så selvom at toget det ikke ramler, så den der pæl, den teknik, nej, vi kører lige ind i den, og så død. Okay, så vi skal have et hurtigere køretøj. Så hvis vi nu gerne vil køre sådan noget tog, hvad vil vi så gerne køre sådan noget med? Eller i, skal man nok sige. Okay, så hvis I nogensinde... Er nogen af jer, der har stået bekendt skateboard, ikke også? Hvis I har prøvet det, så skal I aldrig nogensinde gøre det foran et tog. Fordi så... jeg tror faktisk ikke, vi når det. Nope, vi når det stadig ikke. Jamen, det er jo også færdigt. det var tæt på. nej. Altså, jeg kan godt vide, hvad for et køretøj, vi faktisk skulle nå det i. Fordi nu har jeg taget sådan en her. Og den er åbenbart heller ikke hurtigt nok. Det er så heller ikke et køretøj, okay? Det er så mere med sådan en vognmand stjålet fra, det ved jeg ikke, bilgal eller andet. Au, det der gjorde Nalle. Så nu finder jeg et køretøj. Denne her. En fjulet crosser, man. Okay, jeg er klar. Run. Full speed, man. Nej. Yeah. Go. Jeg er for hurtig. Vi skal seriøst prøve at ramme til det tog der. De er simpelthen døgn, hvis vi ikke bliver ramt. Okay, så nu tager det der speed. Det der, det er ikke fuld speed. Det er heller ikke lav speed, det er sådan medium speed, okay? Ja. Ram så tåget.
Nej, man! Jeg vil gerne gøre det, så vi bliver ramt foran. Okay, så vi skal gøre hurtigere end det. Lige der. Boom. Det er det, du burde gøre det, okay? Kom, togbase. Vi venter på, at du kører os over. Kom nu. Kom nu. Det var så tæt på. Kom så, kom nu, kom nu. Nej! Det er seriøst løgn, man. Der er så mange gange, hvor jeg ligesom er ved at blive kørt over det her tog, men om jeg bliver det? Ej, det tror jeg nok ikke lige, jeg gør. Den her, det er gang. Kan I mærke det? Det her, det bliver gang, hvor vi bliver kørt over. Jeg tror jeg aldrig nogen tid, jeg skulle sige. Kom. Det var så tæt på. Jeg ved ikke, om den her kan gøre det. Vi er lige over halvvejs forhåbentlig. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Lige. Jamen. Hvor er det godt. Jeg troede aldrig, jeg skulle blive så glad for at blive ramt af tog. Det der, det var perfekt, jo. Okay, så det skal vi 100 pc i slow motion. Ja, så klar. Go, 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 go. 4 speed, 4 speed. Og halv speed. Det. Okay, jeg er klar. Jeg er klar. Hvor er det her speed? Hvor er det her? Kom nu. Kom nu. Bliv fladmast, Torben. Bliv fladmast. Åh, hvor er det godt. Prøv at se, hvor er toget, det er bare mast. Nej, vi har mistet foden. Og den ene arm, men det er så, hvad det er. Og hånden. Vi har faktisk mistet en del. Ramte deres hoved igen. Lad os lige se. Nej, vi kører bare ind over noget, gør det ikke? Jo. Så efter det har kørt over, så rammer det altså ikke mere. Jeg vil faktisk gerne se, om vi kan skubbe det der tog af banen. Og jeg tænker, en måde at gøre det på, det er at bruge tanken, okay? Kom nu, ved om vi kan. Vi skal i hvert fald have mere fart på, hvis vi gerne vil gøre det. Prøv lige at se, vi nåede den engang. Men jeg vil gerne skubbe toget ud over med tanken. Ved ikke rigtigt. Er det nok speed? Eller skal vi til at have speed boosters? Bare kom nu. Kom nu, man. Kom nu. Vi skal skubbe lige to ud over. Ja. Ja, yeah, man. Woo. Vi klarede det faktisk, man. Oj, så jeg tænker lidt, kunne du kunne det her. Er vi ved at blive kørt over? Det er vi. Oj, så jeg tænker lidt, jeg vil stoppe dagens episode her. Fordi hvis vi gør det, så er der baneren til lige en episode til. Fordi så kan vi nemlig spille sådan T-Junction, Skymax og sådan nogle andre banerne. Så hvis I gerne vil se endnu en episode af det her Dismount, eller Tube Dismount, så må I meget gerne smide videoen et like. Udover det, så husk at abonnere på kanalen for fremtidigt indhold, og så vil jeg sige, mit navn er Tonskjold. Der har været en stor fornøjelse, og se for næste gang. Bye!